Har I julehjernen med jer? Færdiggør sangteksten. Rockin' around the Christmas tree at the... Rockin' around the Christmas tree and the... Og så siger vi ikke mere. Kom, okay, please, ikke dislike. Hej til jer piger, og hej til jer, der kigger med derude. Og velkommen til den her video, som jo er flere afsnit i vores adventskalender. Det er vi unges store juledyst, og jeg har jo igennem fire afsnit nu forberedt nogle julechallenges til jer. Og i dag, der piker det altså med en kæmpe quiz om jul. Okay. Og der skal vi altså teste jeres paratviden inden for alt muligt med jul. Og vinderen af vi unges store julelyst vinder jo den her præmie. Den ultimative julepræmie, som jeg selv har valgt og pakket ind. Og jeg synes selv, at det er en mega god julepræmie. Taberen derimod står jo over for en mega nederen konsekvens, som jo er, at man skal have en spand fyldt af isvand over hovedet. Så især Liv og Clara. Der er god grund til at kæmpe lidt ekstra bragt i dag. Min største konkurrent i dag, det er klart Liv, fordi at, altså, vi sådan der, ja, hun er et point foran mig, så ja, der er kamp om, hvad hedder det, andenpladsen. Og hvad er der? Er der noget særligt juleemne, du føler, du har ekstra godt styr på, eller? Jeg vil nok sige julekalendere. Jeg håber ikke, du har mange spørgsmål om julekalendere. Skal vi lige tage reglerne? Ja. Det er jo sådan, at jeg har 10 spørgsmål til jer, som handler om jul. I får hver især papir. Så skal I skrive jeres svar på, og I har 20 sekunder til at svare. Og når jeg siger nu, så vender I det. Den, der igennem hele quizzen har svaret rigtigt på flest spørgsmål, får altså 3 point. Den, der har svaret rigtigt på næst flest, får 2 point. Og den, der har svaret rigtigt på færrest, får jo 1 point. Ja, giver det mening? Ja. Yes. Er alle klar? Ja. Har I julehjernen med jer? Mhm. Ja. Godt. Hvilken ret spiser flest danskere juleaften? Go. Er I klar? Ja. Der er delte meninger. Hvad spiser I selv juleaften? Flæskesteg. Altså jeg spiser både flæskesteg og and, men jeg er sådan sikker på, det er and. Hvorfor det? Fordi jeg sådan, jeg synes bare, jeg forbinder and med jul. Du er altså lidt en aftager her, lige. Ja, jeg kan fornemme det. Lad os se om mavefornemmelsen. Den har det ikke så godt. Det er faktisk med god grund, fordi det rigtige svar, det er altså and. Så andet spørgsmål er, hvilken julekalender blev sendt for første gang på TV2 sidste år, altså i 2017? Det ved jeg ikke. Oh. 3, 2, 1. Okay, så det er I alle sammen meget enige om, at det er altså Tinkas juleeventyr. I er også fuldstændig ret, det er selvfølgelig Tinkas juleeventyr. Så stærkt. Vi hopper direkte videre til spørgsmål 3. Oh, nej. Hvilken julesang er den mest populære julesang nogensinde? Ej. I kan få 3 valg. Vi vil gerne have 3 valg. Ja. Er det Last Christmas, All I Want for Christmas Is You eller Jingle Bell Rock? Det var bare alle dem, jeg havde tænkt. Ja, det var dem, vi sad og tænkte på. Nå. Så det var ingen stor hjælp? Det kommer jeg an til. Nej, det var ingen stor hjælp. 3, 2, 1. Last Christmas. Last Christmas. Okay. Oh, på Christmas. Ja. Altså, jeg var også rigtig meget tvivl. Min første indskrivelse var egentlig også Last Christmas. Der er en af jer, der har ret. Og det er altså dig, Laura, fordi det er All I Want for Christmas Is You, der er den populæreste julesang. Jeg er glad for, at du også var bekendt med det. Vi hopper direkte videre til nummer 4. I kender helt sikkert den legendariske film med Home Alone. Nej! Ej, Liv, hvad er der galt med dig? Et spørgsmål det er, hvornår kom filmen ud første gang? Er det i 1980? Er det i 1990? Eller er det i 2000? Der skal tænkes. Der skal regnes. 3, 2, 1. Hvad? 90. Jeg har sagt 90. Okay, der er bred enighed om 90. Jeg ved, min mor hun elsker, og jeg er ret sikker på, at hun er fra 6. Okay, nu bliver jeg bange. Jeg er ret sikker på, at hun er fra 76, og så ville hun være 4, hvis det var i 80. Og hun har set den rigtig mange gange. Der er godt nok blevet tænkt tal her. Ved I hvad? I har fuldstændig ret. Det er mega godt. Stærkt, stærkt. Vi bliver ved Home Alone, Liv, så jeg håber ikke, at du bliver sur på mig nu. Fordi mit næste spørgsmål er altså, hvad hedder drengen, der har hovedrollen? Er det Kevin? Er det Kent? Eller er det Buzz? Ej, nu bliver jeg helt bange.
Er I klar til at vinde? Ja. 3, 2, 1. Altså, jeg ved ikke, om det er sådan, man stæver sig. Det er nok med kun et V, ikke? I har alle tre lagt jer fast på Kevin. Ja. Det er fuldstændig rigtigt. Yes! Godt gået, en, der kan se filmen. Ja. Lige nu, der tegner altså til, at det står uafgjort mellem jer to. Ja, men det bliver det ikke. Ja. Det bliver det ikke. Du er oppe af dit game nu. Vi haster videre til spørgsmål 6, som hedder: færdiggør sangteksten Rockin' Around the Christmas Tree at the... Christmas tree and the... Og så siger vi ikke mere. Kom. Happy holiday, I knew it. The Christmas tree and a happy holiday. Jeg tror, jeg min pas er overhovedet ikke. Altså, okay, venner, den er helt gal. Den er simpelthen fuldstændig gal for alle sammen. Men faktisk, du ligger... Altså, du kommer i nærheden af noget. Er det homie stuff house? Det er hop. At the Christmas party hop. Hvad hedder Justin Biebers julealbum? Valmuligheder. Hedder den Christmas Songs? Hedder den Under the Mistletoe? Eller hedder den Christmas Tree? Hu er et trikspørgsmål. Hvor skal jeg bare lige til sige? Jeg tror alle er I klar? De bliver virkelig sure på os. Ja, det tror jeg. Så please, ikke dislike. Ikke dislike? Nå, er I klar til at vende? Ja, det er det virkelig. 3, 2, 1, go! Nej! Vi har to, der lander på Under the Mistletoe. Jeg ligger og trykker meget sjovt. Under the Mistletoe. Under the Mistletoe. Og så har vi en på Christmas Songs. Og svaret er Under the Mistletoe. Yes! Så nu... Nej! Vi står lige nu i den her runde, som jo så desværre betyder, at du ligger et point bagud. Ikke? Ja. Ottende spørgsmål. Hvad hedder den danske julesang, der har teksten "Jeg vil have gang i den, sang i den, mere rammer genre og tog bang i den"? Woo! Det er enten "Giv mig slik", det er "Jul, det er cool", eller det er "Cool jul". Skal vi vente? Ja. Cool. Yes, der bliver vendt lynhurtigt. Det er pjordstandard. Jamen, I har jo selvfølgelig mega ret alle sammen. Yeah. Mine spørgsmål. Ja. Hvilken julekalender har Sofie fra Vi Unges serie første gang haft hovedrollen i? Tænker. Altså, vi har jo lige sagt, vi var fans. Jeg har gemt en lidt svær en til sidst. Åh, oh, nej. Men vi springer ud i det. Tiende spørgsmål, den hedder: hvilken julesmåkage er ældst? Vil I have nogle svar? Ja. Det ser en klein. Er det pebernødden? Sikkert klein. Er det vaniljekransen, eller er det klein? Jeg aner ikke, om det er noget større til det. Så ved jeg jo godt, hvad du har skrevet. Er I klar til at vende? Ja. Vaniljekrans. Der er sådan mange sådan lidt ældre mennesker, der spiser kleiner. Sådan i forhold altså undskyld, nu vil jeg gerne lige have lov til at sige, jeg elsker kleiner. No offense. Skal vi få udløst spændingen så? Det er altså klein. Yeah! Okay. Hvem skal have isvand nu også? Ja, det er så mig. Det er jo en situation klar. Yeah. Fordi status er jo så den, at du sammenlagt når op på 5 point for hele sæsonen. Du sniger dig så op på 7 point. Yeah. Laura, du er jo fuldstændig i spidsen med 12 point. Det er ret vildt. Kæmpe tillykke til dig. Du har jo simpelthen vundet alle 4 runder. Yeah. Helt suverænt. Det er imponerende. Skal vi have en klap sammen? Ja, tak. Så får jeg den ultimative præmie. Exciting. Der er jo nemlig den ultimative, mega lækre, voldsomt dyre, pissefede julepræmie, som jeg jo har valgt med omhu, virkelig lagt tanke, sjæl, kærlighed i. Mm. Så jeg synes næsten, vi skal få udløst spænding. Ja, og få dig til at pakke den op. Ja. Det er meget godt. Værsgo. Nej! Dyr lige, hvor lækker det er med chokolade over trådene. Pebernødder. Findes det? Men vi kan jo ikke sidde her og hygge om kagebordet hele dagen, fordi vi skal jo i gang med det, vi alle sammen har været med. Så det er nu, at vi skal ud og finde os en ordentlig balje i Sverige. Ja. Er det jer, der egentlig vil have æren af? Ja. Jeg tænker næsten også. Det er bare med at få det overstået, og så
Ja. Jeg er sådan lidt spændt på, hvor koldt det er. Vi skal have det meget koldt. Vi skal have det højere op. Glædelig jul, og godt nytår.